Den her kender vi godt fra back in the day. Ja. Lars Langhavn herude til venstre. Jeg fik det, du snakkede om, tror jeg. Nej, jeg har fået en drone! Hvad? Ja. Ja, så kan du, den er rimelig squishy, men så kan du sådan skabe et perimeter rundt om dig, så du nemt kan se, om der er enemies rundt om dig hurtigt. What det der the var en, fuck? Men jeg tror, det tager en weapon slot, gør det ikke det? Jo, det gør det. Dude, jeg tjekker lige omegn. Drone, okay. Hold kæft, hvor OP kan jeg... Der er en level 2 helmet her, hvis der er. Kan jeg holde den her op i luften, og så gå tilbage? Oh my god, så parkerer den bare op i luften! Yep. Ja, det er cool, med at prøve at se, dronen er lige over og sådan noget. Åh, nice. Ja. Følger den bare efter sådan? Nej, den følger ikke efter, så jeg skal selv parkere den et sted, men den kommer ikke tilbage til mig, medmindre jeg går ud for de 300 meter, tror jeg, eller et eller andet. Jammerpack! Hvad er nu det? Kan jeg... Det er i stedet for ens backpack. Nå. Jammerpack, hvad er det? Det er en backpack, der kan jamme signaler. Den kan holde lige så meget plads, tror jeg, som en backpack level 2, så jeg kan lige så godt tage den. Åh, oh, nice. Den, jeg tror sgu den jammer droner og sådan noget. Ja, vi skal nok have fundet bilen, hvis bare. Jamen, jeg tror først, den begynder at bevæge sig ind om 3 minutter. Ja, det tror jeg også. Nej, den er begyndt at bevæge sig. Er den begyndt at bevæge sig? Oh my god, ja, den er så. Optag den der bil med det samme. Ja, men det giver mig næsten nostalgi at komme tilbage til sådan noget her. Jeg kan virkelig godt lide combatten her i. Ja. Ole, prøv at se, hvor jeg sidder, ikke? Det er fandme risky. Ja, men jeg ved det godt. Jeg skal godt være, at jeg har hjelmen på, men det er fandme ikke nok. Oj, ja, vi skal ikke ned der, kan jeg se. Så vælter vi. Oj, shit. Jeg så ikke, det var så langt. Nej. Go, Power Rangers. Åh, den glider. Nå, vent, vi tager ikke engang damage endnu. Gør vi ikke? Nej, prøv at se, vi har sådan et... Sjold, vi mister næsten ingen HP, nej. Nej, men vi mister ikke HP. Prøv at se ned ved vores HP, vi har sådan et shield. Sådan et så lang tid her i gamet må du være ude af cirklen, tror jeg. Jeg mister HP, stille roligt, kan jeg se. Det kan da godt se, du gør. Jeg har sådan en... Dude, det er min jammer pack. Den mister HP. Min jammer pack mister HP. What the fuck? Men... Boost giver også HP, det er bare ikke lige så godt. Okay. Ej, nede der er nede. Er han død? Ja. Han faldt med det samme, så betyder det, at han var alene? Det gør det vel? Men det er jo duo, så han må være en time der afsted. Nej, fordi altid havde han da blevet knocket, havde han ikke det? Nej, det er da rigtigt, jo. Så lad os da bare vente her lidt. Ja. Nå, nej, den næste cirkel. Hvornår er det? Det er allerede nu her. Vi skal sgu afsted med det samme allerede. Jeg tænker, hvis vi kan komme op på det her bjerg deroppe, ja. Ja, jeg pingede det også lige præcis på samme tid. Enemies! Højre. Jeg skifter til 4x. Jeg skyder. Lige bag den der, hvis du ikke har set det. Ja. Lad os... Ja, lad os skyde det for fald, ja. Bare pas på, han står 100% stadig bag dig noget. Ja. Fuck. Ja, det var derfor, jeg sagde det. Skyder han? Ja. Okay. Han står stadig lige på min marker. Han død. Jeg skulle lige til at hit ham. Fucking light shot. Min jammerpack går i stykker nu. Mister jeg så alt i backpacken? Det tror jeg ikke, nej. Jeg vil overleve. Fuck, det ved jeg ikke, om jeg overlever det her. Det kan godt være, du skal med herude. Ja, okay, så jeg har stadig backpacken. Den har bare ikke nogen jamming. Okay, vi skal ikke så langt endnu. Jeg kan sagtens overleve. Jeg tror, jeg kan overleve, men det er bare, hvis der er en lige på den anden side, så er jeg fucked. Ja. Swim. Og jeg begynder lige at køre den første. Shit, der er nogle suicide hills, vi skal ned til der, hvor vi bare kommer til at være i open fucking hunting season territory. Yep. Med mindre vi måske faktisk går dernede. Vi går forskellige veje rundt, du. Oj, shit. Jeg troede, du var lige bagved mig. Min, det er en lidt længere vej rundt, men den er en del mere sikker. Fuck, det bliver åbent herude. Holy fuck. Ja. Altså, jeg er i gang med at stoppe den her bygge, men... Au! Ja, du bliver skudt på mig.
Hvor blev du skudt fra, hvis du kan markere det? Over for bygget. Ej! Ja, nej. Jeg blev skudt herovre for. Ah, fuck. Jeg blev skudt fra alle sider. Dude, jeg løber bare. Bare se, om du kan løbe. Ja, bare se, om du kan løbe fra dig. Åh, han står ude af cirklen. Jeg tager ham. Fuck, jeg står ude af cirklen. Jeg løber. Ja, jeg kan se ham. Jeg ramte ham. Ja, han er død af cirklen. Okay, jeg kommer i sikkerhed nu. Du vil komme herhen, så er der sygt god cover. Det er helt åndssvagt. Jamen, jeg er lige hoppet ind i en bygning. Jeg er godt herinde. Og jeg kommer over til dig. Uish, det bliver godt at have en drone her. Holy shit! Hvad fuck var det? Det var en kæmpe granat, eller en bil, der sprang i luften, eller sådan noget op på toppen af bakken. Fuck. Hvad siger vi med cirklen? Okay, vi er good. Vi skal bare ind i den næste der lige om 2 sek. Men det kan vi også over for den anden bygning der. Jeg ved ikke, om der er en derovre. Jamen det kan jeg tjekke. Om der er nogen derinde i bygningen. Jeg sender bare min drone derinde. Nice. Ej, det er sgu godt clear herinde, du. Ej, kæft, det er et godt sted at have dronen, det her. Okay, jeg går ud af min drone, så skal vi lige gå ind i den bygning derovre, og så Ja. Så er vi good. Level 3 backpack og en ammo til M14. Åh, jeg vil gerne have det. Hey, spike trap! Ja, det er hvis det er jeg sådan nogle weapons, du kan. Ja. Holy shit. Det er en sniper rifle attachment. Ja, men godt, jeg har stadig ikke noget. Der er ingen tæt på os lige nu. Åh, 4 i live, dude. Der er også et squad mere, og de må være her. Jeg finder dem lige. Okay. Pas på, at de kan skyde dig ned på et skud. Ja, men jeg flyver fucking højt lige nu, og jeg ved med, at de ikke ser det. Vi skal bevæge os om 50. Hvor fuck er de henne? Der. Jeg må lige se, om det kun er en eller to. To. Begge to, der er han. De har sniper rifles. Alright. Vi kan lige så godt begynde at gøre os klar, så. Yep. Vi skal rykke. Jeg kan se dem. Ja, jeg kan se dem. Jeg kan også se dem. Ja. Jeg skyder. Ja. Shit. Nede midt i deres distance. Ja, jeg løber højere rundt om dem. Der står en der, og der står en der. Lige derop. Spørg ham. Nu rykker cirklen ind på mig. Ja, jeg kan se ham. Fuck, cirklen er på mig nu. Kæft, den går nas. Fuck, den går nas. Den går nas, ja. Shit, det så jeg slet ikke. Fuck. Jeg ramt. Au. Jeg dør måske af cirklen. Nej, jeg kan heller ikke stoppe op og heal. Fuck, jeg bliver nødt til at kravle ind. Ej, den cirkel, den har deres fordel, helt sikkert. Jeg blev skudt lige i hovedet af en kar. Dammit. Ja. Hey, andenpladsen på første game, dørt. Ja, det er helt fint. What the fuck? Hvad fanden er det her for? Oh my fucking god, hvad er det? Hvad fuck er det her? Hvad satan? Hvor hopper? Jeg ved ikke engang, hvad gør vi? Er det så farligt dernede ved bunden af vulkanen? Det må det da være. Skal vi derhen? De her små bygninger? Ej, det er der nok mange, der tager. Lad os tage herind i den her by her. Så bare regne med, at folk er bange for at tage derhen. Alright. Vi kommer også ind på en helikopter i stedet for at fly. Det ligner ikke, der er nogen, der lander her. Jeg har fundet en panserfaust. det er jeg også. Hvor fedt. Det er jo det, skal vi fucking dræbe ind med. Så lige nu kunne jeg godt tænke mig en drone, for jeg føler, at der er nogen, der er gået op i vores by. Oj, jeg synes lige, at jeg hørte steps, men jeg håber, det var dig. Det var det højst sandsynligt ikke. Mountainbike! Ja. Der er cykler. Hvordan? Hvad skal man tage den i stedet for? Nå, jeg har bare ikke nok plads. Ja, det er jo bare ikke nok plads, ja. Men du kan folde den ud, og så kan du bare cykle den. Bare stille den op, så den er klar. Okay, det lyder fucking wicked. Jeg kommer lige op til dig og dropper nogle af mine ting, fordi det kan være, du kan bruge nogle af dem. Ja. Den der skal jeg ikke bruge. Den her skal jeg ikke bruge. Der ligger fandme også en drone her. Jeg skyder min panserfaust, så jeg kan tage den drone der. Jeg er død. Kan du ikke lige redde mig? Nej! Jeg troede, jeg kunne skyde den ud af vinduet. Jeg skal lige prøve den. Den er god.
du kan stunt. Lave et jump. Ja, man kan hoppe. Ja. Og du mister ikke damage, hvis du falder ned på den, stort set. Altså, woo! Den er en... Det er ikke ligesom en bibel. Okay, der er der lootet hernede. Oh, man kan faktisk fucking... Jeg tror sgu, man kan wheelie på den, hvis man nu hopper og så lige gør det. Har du været inde i de her bygninger hernede? Nej. Jeg har knap nok været inde i nogle bygninger. Okay, den cykel her, den kan bruge til late combat. Oh shit. Okay, man kan godt bare pakke den op igen. Der er en bil der, hvis vi har fart på. Ja, men jeg tror banen er for lille til at tage rundt med en bil. Ja, det her oh my god, det her det er risky. Der er en airdrop derovre, der bliver droppet, så der er sikkert kamp over i højre side. Kan vi komme over her? Nej, vi kan sgu ikke. Det kan du ikke, det der! Au, au, au! Jo, man kan! Au, for helvede! Tog du meget skade? Ah, det er sådan okay. Kan jeg komme over nogen andre steder? Nej, ikke rigtigt. Så skal jeg til at løbe. Jeg kommer. Popper sgu lige en painkiller. Ja, popper sgu lige en energidrik. Se herinde. Se, hvor? Lige for. To sek. Lige ham. Han var derovre. Pas på, han ikke har en mate, men han faldt med det samme. Men det lignede, han stod og sigtede efter noget. Så vi skal passe lidt på her. Hvis nu jeg lige lægger mig ned og droner lidt. Kan du ikke så holde øje imens? Jo. Det ser forholdsvis sikkert ud. Nå, der er en, der er han. Det ser forholdsvis sikkert ud på hans lig, men han ligger meget åbent. Skal vi gå hen og tjekke? Der er nogen, der løber derovre. Der er nogen, der løber op til op. Ja, ja. Han løber op der til venstre. Ja, det var der. Jeg kan slet ikke nå ham. Så ham med dronen. Ja. Han har en drone. Der er en drone lige over min marker her. Nej, hov, det er sgu en person. Lige meget. Han står lige hernede. Lige der. Ja, jeg ser ham. Lad os angribe ham. Han skal ikke have lov. Jeg skyder. Ja. Okay. Vi bliver skudt fra venstre også. Men der er to dernede, Jeg kommer jeg i cover. Jeg går i cover og healer. Ja, jeg løber også i cover og healer. Fuck. Åh, han pusher lige bag en sten, ham den anden over i venstre. Jeg ramte ham den anden over højre i hvert fald. Bare bange, for de kommer nogle op fra højre side af. Så jeg løber op bag bygningen her. En der er han på min marker. Ja. Ej, jeg ramte ham to gange i skulderen eller andet. En af dem. Okay, nice. De skyder for at få airdroppet. Lige der bag en stenmur. Oj, ja, jeg bliver skudt på et eller andet skede. Ja, op på bakken derovre. Nå, ja, det var ham jeg så. Han er godt stykke væk. Oh. Ja, jeg tager bare lige op. Knocked en. Så pusher vi dem. Ja. Har jeg flere håndgranater? Ja, jeg har. Hvis du har en håndgranat, så læg den lige dernede. Dernede lægger han med. Ned bag den stenmur der. Oh fuck, det var en underhåndskast. Fuck. Oh, det betød så, at den lå på mig. Oh, sorry. Det er fint nok. Jeg tror ikke rigtigt, at jeg tog skade af det. Bag os. Jeg flænker udenom. Jeg lader. Fik dem begge. Oj. Okay, vi skal passe på heropfra. Jeg kan se to stykker, der ligger lige der. Hvis vi begynder at bevæge os før dem, så tror jeg sgu, de ser os og tager os. Jeg tager også lige et 3x på John og... Åh, der er nogen, der skyder på ham. Jeg skulle lige have skyde på ham. Der er nogen, der skyder fra højre side på ham. Fuck, ja, det er nede fra... det er nede fra det der... Hey, bagfra! En er knocket. Åh, ja. Jeg fik ham. Jeg har 1 HP, dude. Jeg må ikke komme ud! Fuck. Jeg ramte dig i benet, tror jeg. Ja. Yeah. Sorry. Det er mest bare fordi, at du stod lige der, hvor jeg skulle løbe, så, jeg så det godt. Jeg havde 1 sekund at tænke på, så det, jeg dør nu. Jeg så det godt, men jeg kunne ikke nå at reagere på det. Nej, det gør ikke noget. Spektater dig bare. Unable to open door. Skal den fandme ikke sige til mig. Den anden, der hesitated, er lidt mere skyde, fordi at...
at jeg troede, jeg ikke havde så mange skud i mærket, på grund af, at det her, det var egentlig en DMR, men, ja. Men jeg havde egentlig masser af skud. Så jeg kunne i hvert fald godt have gjort det der noget bedre, da. Ja, det der, det er super done keys ved siden af dig. Jeg har bare ikke rigtig brug for noget, medmindre det er et eller andet super i våben. Jeg kan bare stå her. Nå, og jeg tænkte bare, at hvis der var en... Øj, der er en lige der. Han stormer dig lige ned. Ja, det gør han. Goddammit, jeg døde af den fucking anden. Ja, jeg så det. Jeg troede, han gik og gemte sig. Ja, nu vinder han, fordi han også lige nakker ham. Dammit!